Hej og velkommen til denne instruktionsvideo, som kort skal skitsere, hvordan man laver sit eget Google website. Vi er som sædvanligt logget ind med vores Google login og finder under Google Apps og website ikonet. Her vil man som ny Google website bruger blive mødt af en helt blank væg. Det er forskellige hjemmesider, som jeg er tilknyttet, men vi er ude på at oprette en helt ny, så det gør vi ved at klikke på den røde knap. Det kan klart anbefales at bruge den tomme skabelon, det giver størst frihed og færrest problemer. Man kan vælge tema ved at klikke hernede. Så kan man jo tage, hvad man synes, der passer bedst til emnet. Det skal vi også have givet et navn. Og jeg har valgt som lille emne til denne her demonstration. Jeg har valgt sommerens store dille Pokémon Go. Og så opretter vi hjemmesiden. Og sådan ser resultatet så ud. Vi vil selvfølgelig gerne ind og proppe noget indhold på denne her side. Det gør vi ved at klikke på den sorte blyant her og redigere side. Man kan så indsætte forskellige ting. Jeg vil vise sådan de mest basale. Vi kan starte med, at vi måske gerne vil have noget tekst på vores side. Og der kan jeg bare lige ved at copy-paste noget over her, så kan jeg vise, hvordan det fungerer. Man kan sætte tekst ind som bare en brødtekst her, fritekst. Man kan også indsætte tekst i et tekstfelt, så det står sådan lidt mere adskilt. Det kan vi kalde noget med fakta. Og det gør vi, hvis man vælger. Hvis man ikke skriver noget her, så får den bare sidebredden. Vi vil gerne have en lidt mindre tekstboks. Her kan vi bare lige copy-paste noget andet ind fra den her artikel. Og gør man således. Her kan man også redigere det, ligesom teksten her også kan redigeres, ligesom man gør i Word. Og det er ret vigtigt, at hver gang man laver ændringer, så trykker man lige op på den blå gem-knap, fordi modsat de andre Google-værktøjer, så bliver der faktisk ikke automatisk gemt her. Så det er rigtig vigtigt, at hver gang man ændrer noget, så får man lige gemt det. Her har vi faktaboksen, og heroppe har vi friteksten, hvordan det står. Vi skal selvfølgelig have noget mere ind på denne her side, noget mere indhold, og vi redigerer igen. Så vil vi måske gerne have billedet ind. Hvis vi gerne vil have, at tingene kan stå ved siden af hinanden, og ikke bare komme ned i en række, så kan man lige slå ombrydningen fra her. Så kan vi indsætte et billede for eksempel. Vi kan tage et, der bare ligger på nettet, eller man kan uploade sine egne billeder. Vælger jeg et her, som man uploader fra sin egen drev og disk, harddisk, og så smider vi den. Ligesom tekstboksen kan redigeres og flyttes rundt på her, så kan man jo gøre det samme med billeder, vi kan centrere det osv. Ændre på størrelserne, slå ombrydning til og fra. Vi vil måske også gerne have et link til en anden side. Det kunne være, at man vil tage sådan et link ind her. Så smider man det ind under webadresse, når det er et eksternt link. Og igen, så kan det jo også formateres til at være stort og småt osv. Så sådan et link kan man smide ind. Man kan faktisk også direkte sætte en YouTube-video ind. Rigtig smart. Her har jeg også fundet en. Snydt lidt. Og den sætter man simpelthen bare adressen ind her. Så kan man vælge, hvor stor skal den være. Vi kan sætte denne her. Og vi kan kalde den, jeg tror den hedder noget med cheats and tricks. Og så gemmer vi den. Og igen op og få fat i gem-knappen. Med både tekstfelter og med YouTube-videoen. Så kan man faktisk først se det endelige resultat, når man har trykket på gem. Så har vi også fået en video ind, som man så direkte her kan afspille. Det er jo rigtig smart. Sådan en side kan jo
laves, kan man sige, på et niveau, men man kan jo også godt lave undersider. Der skal vi op her øverst og trykke på siden med et plus og oprette en side. Den kan vi kalde tricks. Og skal man vælge placeringen, skal den være på samme som første side, eller skal den placeres under startsiden? Vi vil gerne have den som en underside. Og den bliver så oprettet som en selvstændig side, som vi kan linke til, og som vi kan, ja, vi kan jo smide et billede ind igen for lige at få repeteret det. Kan vi tage det andet billede her? Smid det ind. Og igen, hvis det skal redigeres, tryk på billedet, så får man, vi kan centrere det osv. og smide alt muligt ind. Og vi husker at gemme op i siden. Vi kan på startsiden se, at der nu er kommet den her underside, så der er direkte, men det kan jo godt være, at man gerne vil have et link på sin startside. Så det kan vi også godt smide et link ind til. Så skal man her have side for websites, og så klikker man sig frem til, vi er under Pokemon Go startsiden. Dobbeltklikker man ind, til man finder, der kan jo være mange niveauer under, men til man finder den side, man vil linke til. Så smider vi den ind. Det kan jo også gøres lidt større. Hvis vi synes, at det skal op her, så kan man få det sammen. Og igen gem, så kan I se det inde i resultatet. Og det kan nemlig godt hoppe lidt rundt nogle gange, så man er nødt til hele tiden sådan at følge med i, hvordan er visningen egentlig. Vi kan også vælge, vi har valgt denne her layout, som bare hedder en lang kolonne. Det kan vi faktisk gå ind og vælge opsætningen, så man kan tage to kolonner. Og så kan man jo lige, nu står det hele sådan nede i en lang køre, men så kan man jo så flytte rundt på, så man får, så kan vi måske få videoerne op her, videoen hen til højre, og vi fik billedet over. Nu har vi linket stående her og linket til undersiden. Og det kan man sådan lege lidt med. Vi gemmer igen for at kunne se det helt endelige resultat. Men nu blev det ligesom lidt mere ved siden af hinanden her. Og det kunne stadig godt arbejdes på. Men det er jo bare en demonstration. Som noget af det sidste, så skal vi lige kigge på delingen. Som udgangspunkt, så kan man se, så har alle på Slagelse Gym kan søge og redigere på deres side, så det kan jo godt være, at det er smart at få ændret. Det skal vi, her får man linket til delingen, og hernede kan man invitere personer eller hold til at enten redigere og se, det kan man også gå ind og ændre, men som udgangspunkt kan det godt være, at man lige skal have, det kan godt være, at alle på Slagelse Gym skal kunne adgang til det, men man skal måske lige ind og sige, at nej, men de skal kun kunne se, og så igen huske at gemme. Man kan også tage helt bare bestemte personer, og så skal man ind og tillade, hvem der skal have adgang. Man kan også gøre det nede på sideniveau, hvis man for eksempel som lærer vil have sin egen side, men at eleverne skal kunne gå ind og lave nogle af undersiderne, så kan man gå ind og give helt specifikke rettigheder på de forskellige sider. Men det var egentlig demonstrationen, at denne her er Googles funktionaliteter. Tak for opmærksomheden.